I servereturen er der nogle vigtige principper, man skal prøve at opretholde. Som i alle vores grundslag har vi vores udgangsposition let foroverbøjet, battet foran en neutral position, så jeg hurtigt både kan gå til baghåndsside og til forhåndsside. Vi vil rigtig gerne ramme bolden foran os, når bolden kommer fra serven. Og vi har to primære måder, hvor vi gerne vil sætte bolden retur. Og det er i flade slag ned mod personen, der server, som løber frem. Eller et godt lob, men kun hvis man er i god balance, så man er helt sikker på at kunne få den over modstanderne op ved nettet. Så principperne er godt foroverbøjet, hurtig forberedelse. Lige så snart du ser, det her kommer til forhånden, så er battet ude. Du trækker ud, her i det her tilfælde ved glasset, og prøver at fange den lynhurtigt foran kroppen. Kommer bolden ind langs linjen, så skal du være opmærksom på, at du kommer ud af din udgangsposition. Og kan med fordel slå måske et lidt blødere slag, så du kan komme tilbage til den optimale udgangsposition ved de to stolper, hvor vi helst vil være. Bemærk den tidlige forberedelse og de fine gennemsving. Væk den fremad og bolden, der hele tiden bliver ramt foran kroppen. I det her tilfælde foran Emmas venstre knæ, fordi hun har battet i sin højre hånd. Godt, selvom serven kommer dybt og langt og hurtigt, så er Emma hurtig til at flytte sig, så hun kan få ramme bolden med træfpunkt foran kroppen, ude foran sit venstre knæ. Det er ualmindeligt nydeligt.